Det er sådan et maskineri, som man kalder for en harmaskine. Og i stedet for at sidde og banke den ud og høre på dets betegning, så sidder jeg bare her og trykker den ud. Imellem de to kæber, som man kan se, der bevæger sig der, der er et enormt tryk. Så æggen bliver trykket ud, og derved bliver molekylerne i metallet, de bliver ensrettet, og derved så bliver den koldhærdet. Og det er med til at gøre, at man i modsætning til slibning kan få selve det aller yderste af æggen hårdere og tyndere end ved slibning. Eller i hvert fald få tid at holde længere, end hvis man sliber det. Når harringen er slidt ned, og det begynder at blive for svært, altså når man stryger den med en strygesten, en almindelig strygesten, så skal den harres igen. Og det er et spørgsmål, om man får slidt 1 eller 2 millimeter op af bladet af her af æggen. Så skal den så harres på ny, og det er dejligt, at de er skarpe. Det er jo ikke værd at gå og bruge en læg, der ikke er skarp. Og skal man stå og stryge den hårdt, så er det også et arbejde. Så er det nemmere at have en fin, tynd æg, som man bare lige giver et par tag, og så er den op at stå igen. Det er samme som en kokkniv. Vi kan sammenligne det med en kok. Han står jo ikke med en død kniv, hvor han skal stå og file. Han bruger en, der er virkelig skarp, og så skal den bare lige rette af med strygestålet der. Det er det hele. Hvis man skærer sådan noget rent noget som kærstar, jamen det er jo kiselholdigt, og det sløver lægbladet lige med det samme. Og det samme, hvis man ryger jorden, enten i et muldvarpskud, eller rammer en træstup, eller en sten, eller noget, jamen så skal den stryges lige med det samme. Det er min filosofi. Og mit gæt er bare, at du skal til at væsse lige om lidt, for jeg kan se, at der er nogle helligdage, jeg ikke kan forklare på anden måde, end at det er flæblad, der lige skal have en tur. Er du tryg ved væsning? Så er det godt at gå udenom tisler. Så vil jeg tage fat lidt længere ude med din højre hånd, sådan så du har fat, og så holde sådan relativt langt nede. Okay. Og så skal vi, alt det her, det skal vi jo væk, fordi hvis vi får sådan et græsstrå imellem stenen og bladet, så tager stenen jo ikke noget på bladet. Og så skal den støtte både op på ryggen af ligebladet og nede på selve æggen. Og grunden til, at den lige skal op og røre ryggen af ligebladet, det er, at du vil gerne holde vinklen. Og det er rigtig fint, som du gør, og du overlapper nogle gange. Og når du bliver mere og mere erfaren i det her, så begynder du bare at flytte højre hånd med sådan nogle små fingerbevægelser. Det er fuldstændig sådan der. Og så er det rigtigt, du har det fint sådan tryk på oversiden af ligebladet. Og så når du skal stryge af, så behøver du ikke have så meget sådan kraft på stenen. Så plejer jeg, fordi at lige om lidt, så har du ikke noget blad at holde på, så tager jeg og skifter rundt med min, sådan der, ja, lige præcis. Sådan, så du stadigvæk har styr på spidsen. Det, der så er sket nu, og vi kan faktisk se det, kan du faktisk se, at der er sådan lige sådan en lysende kant helt herude. Den er sådan lidt ru herude. Ja. Det er den, som vi skal lægge ned med strygestenen ved at bare glatte den ud. Når særlig når der er sådan en våd sten, du kan sådan se, at du har lagt den der lille bitte, tynde, lysende streg ned. Så ved du, at du har været der. Når vi virkelig har sådan et meget skarpt blad, altså en meget harde blad, som er helt tynd, så kan man faktisk lave hele den her manøvre bare med med sådan en træpind, som man bruger. Og det den gør, det er, at den i princippet bare retter de der grater ud, den der buk ud. Og det er fuldstændig det samme som... Nå, fordi det er så tynd, så kan ja, det bare... Så når vi har med græsstråene lagt enormt meget tryk på bladet, så der kommer alle mulige buk og bugter. Det er i princippet dem, du retter ud. Ja. Så sliber den her sten en lille bit smule, men ikke ret meget. Det der ligesom er hele pointen, det er, at vi retter bladet op. Og hvis vi ikke gør det her, og vi har et tyndt blad, så til sidst så bliver der så meget buk og bule på bladet, vi risikerer, at der bliver sådan revner i æggen, og vi får revet sådan stykker af, så får vi sådan hakket blad. Og det er simpelthen bare, at til sidst så tager sådan græsstrå bare fat i og giver for meget modstand, og så får vi revet det op. Så det er super. Og prøv at se nu, om når du nu slår her, om ikke det er blevet, altså det føles som om, at det lige er lige lidt lettere og bliver lige lidt bedre. Det er jo meget bedre.